Halløj, og velkommen til en ny video. I dag der spiller vi med Saki sådan mest, og så joinede Jesper lige til sidst. Og der er simpelthen sådan en ny bug. Den er lidt, jo, altså den er nem at sætte op, men den er svær at holde, hvis man kan sige på den måde. Det er simpelthen ikke til fall damage. Hvis man hopper fra en zipline, og man husker at hoppe, og så lander noget i vand, hvor man kan svømme i, så beholder man den der zipline-effekt. Og så kan man ikke tage fall damage. Men mindre, altså hvis man selv hopper et eller andet sted, så man skal undgå at hoppe, så mister man effekten. Hvis du bare går ned ad en lille bitte skrænt, hvor der sådan, hvor der, altså det mindste fald, så ryger du ned, og så mister du effekten. Men du kan komme helt op til build limit, hedder det, og falde ned med den effekt, om der sker noget. Så mister du så bare bagefter. Så man har kun en chance. Så det spillede vi lidt. Vi spillede faktisk en del, og vi havde faktisk meget skægt, så det bliver nok klippet en del ud. Så vi havde det skægt. Jeg tiltede måske også lidt til sidst. Det kan vi se i videoen, hvis jeg lyst til det. Men yes, inden vi kommer til det selvfølgelig, kode kørende ind i itemshoppen, så er det så bare super, super dejligt. Det kan være, I skal have nogle af de her skins her. Jeg går ud fra, at de stadig er her, når I... jeg overvejer at købe nogle af dem her, men jeg har ikke gjort det. Jeg synes, jeg gad, at man kunne ændre hudfarven på dem. Sådan, at man kunne have alle fire hudfarver, uanset hvilket skin man købte, hvis det giver mening. Ja, nu har jeg normalt fået fodboldskins, så gider jeg ikke købe et zombieudgave af det. Nå, men i hvert fald, lad os komme til videoen. Jeg overgår altså ikke Halloween skin i dag. Jeg har lige fået det her medic skin. Hvad siger det? Det er 40. Jeg synes lidt sådan, hvis man ser sådan bagfra, ikke? Jeg synes det minder om Ash fra Pokémon. Med det røde der og hatten. Meget langt hår på Ash. Ja. Ashine. Det er den kvindelige udgave. Det er hans kæreste. Er en dårlig landing derude i det her kølle? Så er vi faktisk to. Det gør vi sgu lande her. Bare lige for at være sikker på at få et... Ja, jeg tager lige... Det gør jeg altså. Der er sgu et andet hold lander her. What the fuck? Nu skal lige have med Mats. Han krammer range, det kan jeg ikke. Ah! Han har 1 HP! Gjem mig kunde! Han er ud! Lækkert kunde! Is it working? Yes, jeg er stadig lilla. Ja. Very nice. Man skal hoppe fra zipline, ikke? Jo. Jo. Altså. Og den der. Du skal bare svømme ind på land. Nice. Jeg tester lige. Ja, du har jo effekten, så da. Ui. Yep. Nice. Okay, så skal vi bare hoppe. Man mister den første gang, du tager fall damage. Eller før, du skulle have siddet. Okay. Det kan gøre lige nok nogen, der har det. Det er ikke. Så skal vi lige finde nogle bots. Det er det. Okay, så... Wait a minute. Jeg har ikke effekten nu, har jeg. Har jeg hoppet uden at lægge mærke til det? Det er godt, at jeg har det. Ellers... Ja, nu hoppede jeg i hvert fald lige der, men ellers... Jeg tror måske, at... Sådan, jeg kom op på en sten og gik ned fra en sten. Og den så rigtig... Selvom det ikke var noget, jeg havde taget forlag, så var det stadig sådan en drop. Nå. Ja, det kan også komme af. Jeg prøver det her på rampen, bare lige et lille bitte. Ja. Man må ikke lave et lille forskel. Okay. We are getting in. Over den. Nej, der er lige en derovre her. Den er skattet. Jeg ved ikke, jeg kan den AR. Så det var jeg prøvede en nosko på mig. Jeg bare komme ind i byen. Ja, oh fuck. Han hoppede. Okay, ja. Han lagde mig lige under os. Lander jeg så lige på. Okay. Så vi kan få nogle mats. Så lander jeg måske i det lille hus, jeg sådan ikke lander helt i en læse. For det ser ud til, at der lander ret mange. Hvor er den der lama, du lander på? Nej, jeg lander på en lama nede i floden af den. Nå, okay, så er det to lama. Dobbel op på lama, lu. Må man godt crouch egentlig? Ja! Det kommer jeg lige til at gøre. Jeg gør det lige. Har du stadig fik den? Ja. Okay, jeg kan bare ikke se det på dig. Nå, jeg kan næsten ikke se. Jeg kunne se det ved dine fødder. Boy der. Om boy der. Og han står stille. Sidder lige helt stille. Jeg vil længere hen. Ja. Eventuelt så vi kan nade ham. Ja. Og ja, det er det også. Ja. Yeet! Jamen, det er ikke min no-sko. Men vi ved ikke. I think he's confused. Yep. Han skyder som andre nu. Han regner, at vi er døde. Ja. Er han bygget op igen? Ja, bare lad barnet. Ish. Han ramte 31 ud. Han er nice. Han er det. Bruger du medkit eller bandager? Jeg bruger bare lige bandager. Okay.
Okay. Må man godt koste den her i vandet? Ja. Og på kanten er man ikke lige pludselig rammer den. Ja. Det er risky der. Åh, jeg troede lige, jeg mistede effekten der. Det var en båd i hovedet. Og du der vores egen båd. Jeg mistede effekten. God tur ind i stormen. Og kan du skybase ind over ham? Det er faktisk rigtigt. Gør det ved dem. Ja, den ene for 5 skjold. Det dør jeg ikke af det der, mate. Kom igen, min ven. Men jeg har så ikke... Men jeg kan ikke bygge her for det respawn herinde, selvfølgelig. En er low. En knocked. En baner. Et HP. Hvordan overlever jeg det der? Åh, det kommer til at tage for 2 nu. Kan jeg nå? 3. No. Nej! Jeg var 1 sekund straf op med, gælder. Altså, det er godt, at han fik reset og sådan nogle ting. Men jeg tror, han blev forvirret over, at jeg ikke lige lød ud af forhold til dem. Yep. Så det er jo en succes, kan man sige. Knippet lige ud. Nej, ham den anden, han jagter mig lidt omkring i det hus her. Ej, du kan det lade være med at jagte ham der. Nej, jeg er meget low. Det er også. Det kan man da godt kalde det. Hvis det er sådan... Jo. Han har en lille... Månen, mate. Er jeg hen over busken? Jeg tror, jeg er... Hvor er du hen? Du... Ja, okay, jeg kan godt viske på, at vi ikke bygger ind over hinanden. Lad være med at slide på, mate. Du kan godt stoppe det der. Gæmmer os i busken. Det gik ikke der også. Det er ingen løgn. Men de kan ikke RPG os. Kan de ikke? Nej, bussen tager skud. Prøv at se. Der rammer han engang. Ja, det er så ikke. Det var lige noget dumt. Jeg går med. Sådan. Du skal lade være med. Jeg tror, man skal ramme sig selv med den RPG der. Så er RPG mig. Så er RPG mig. Så gør det. Så er RPG ham. Altså, jeg lod ham sådan skyde lidt på mig. Prøvede at ramme ham med en pickaxe, så jeg ikke sætter en trap. Ah. Det var måske ikke det mest optimale, det der. Ej, der var heller ikke, der var ikke mange muligheder tilbage. Nej, det var der ikke. Ui, jeg kan se en blå kiste. Det er en lille pistol. Det er en gul RPG. Okay. Den er helt nede fra afstand. Jeg bliver sniper efter. Det går lidt svært at starte den. Okay. Ja, det gør jeg lidt. Lidt. Nice. Kæft, vi har godt loot. Den guldskar, og så ligger den... Mats os. Det tror jeg. Jeg skal lige passe på, at jeg ikke kommer til at gå ned. Jeg går sådan langsomt ned ad bakken hernede. Nogle sniper for mig. Ikke skyde. Ikke ramme mig. Ja, lige nord. Don't hit me. Der er nu af, at vi får lov til at løbe rundt om dem her, tror jeg. Ja, okay. Jeg ved, så lige er fejl. Er en nok. Nice. Jeg går her, for jeg tror måske, jeg mister glitchen så. Der er hun bagfra os. Ja. Også knocked. Nice. Kun en. Nej, jeg fik mere. Nej. Burstet. Det er her, jeg ikke havde bare sådan løbe rundt på, men ikke. Ja, ikke man går mega langsomt. Typ bot movement. Jop. Jamen, hvor er skudt ned? Ja, jeg er nede. Ja. Fuck, hvorfra? Nordfra eller andet sted. Ja. I skal straffes. Kæft, jeg rammer meget. Jeg lader de 3. Are you actually okay, me mate? Ej, det er selvfølgelig heldigt. Så er der nogen, der third party her. Ja. Er den hoppet ned, ham der? Ja, jeg kan bare ikke... Der. I tæren. Han er den død, ham ja. Og jeg ser den ikke imellem længere på jo. Shit, din... Nå sidder de på... Wow. Han er død. Oh my god, hvor sniper den på risky. I keder sig. Fucking snipe fra zonen af, drenge. Det får I ikke lov til. Nice. Creamy peanut. Voldsomt navn. Okay. Det er nok creme dig i peanutten nu. Uff, så nu sagde jeg mat. Han er død. Der er det her. Det er godt, det er sådan en sjælden ting, ikke? Men der tager han et. Han tager det. Hvor er den hen? Hvor er den hen? Han tager det. Jeg kan ikke scrolle frem. Tryk på mine ting. Jeg kan heller ikke scrolle. Jeg kan give mit rødt kort, kan jeg. Jeg kan lave den der nu. Det tog lidt tid, fordi det gad simpelthen ikke lige... Har du mange sniperskud? Eller raketter? Stor buskønne, når vi har brug for den. Ja, yeah, det er et godt spørgsmål.
lejrene ud over vandet her. Jeg kommer herop, og så rocket ride mig derhen, så connecter jeg. Det her, det bliver... Han kommer nu, han drejer op. Jeg kan ikke finde noget rocket ride. Jo, jo, sagt. Nej, jeg har aldrig prøvet det før. Nej, nej, men en gang skal være den første. Er han nede i vej? Ja, jeg pikerer lige begge to. Han. Okay, prøv lige hurtigt. Prøv lige at hop. Står I nede ved jorden? Ja. Nå, okay, det er skyde. Det er ikke. Prøv at få en lame ham der. Er du Gucci? Ja, ja, ja. Og andre snakker med mig. Kom op med en midt eller andet. Ja. Jeg lukker han af. Han forsvandt. Okay. Ooh, Dini. Han må da være reboot. Wait. Nej. Det er ham fra før. Han måske havde en lama. Stop what you are doing. Jeg ved ikke om... Havde han en lama? Eller havde han bare rigtig mange match? Han har fundet en lama. Okay. Sådan. Nej, okay. Hvad er det for et tidspunkt at hoppe på? Nok det mest clean sniper, jeg nogensinde ser i mit liv. Og så kommer han til noget der, hvor... Han er død. Sådan. Hvordan det ikke var i hovedet til gengæld det, det forstår jeg ikke. For han pikkede kun med panden. Og jeg ramte ham i kroppen. Hans model må være fugt. Jo. Stå stille. Kom, kig op. Don't do it. Ryg en knocked. Sådan. Kan vi lade være med at spleef, tak. Åh, han troede. Der er flere. Åh, shit. Åh, fuck, en af mig. Kom op. Ja, han døde af forlømmet. Ja, fik ham. Den var klart skridt her. Trappen. Fungerede ikke. Han døde. Kom igen, min ven. Der skal godt være nogle ziplines i omkring. Ja, det regner. Og lige med noget vand under, tak. Ja. Man skal kunne få sådan en sådan transportabel pool, man lige kan kaste. Portapool, og så kommer den lille pool med vand, man kan hoppe ned i. Åh, det kunne faktisk være fedt. Også bare sådan, så man ikke tager fall damage ved den. Ja, ja. Dig, og hvis man er ved at blive fed, så skal den sådan kunne ryge ret hurtigt ned, så man kan nå at gribe sig selv med den. Ui! RPG'et, Twitch, der kebab. Predicted. Oh, de har noget ved det, er der. Okay. Nej, okay, det er verdens første sniper, jeg nogensinde har ramt i video. Ui, ja, det var godt sniper. Det var ikke ham, der havde fået mange kills. Det er ikke ham, så er det den to ærede. Jo, han er. Hvor fanden er den? Jeg sidder bare og bokser. Ja. Yeah. Kan vi vide, hvilken bokser han er ind i? Kan vi spamme hans match? Yeet! Du har brug i stormen, for fanden! Ja, yeah, men der skal du være der. Nå, det synes du. Det var det eneste sted, hvor jeg kunne få en vinkel på. Åh. Oh. Fanden er den? Lige over det næste, der er jeg. Gør det. Jeg var bare fake. Jeg kunne ikke følge dig. Du var bare direkte ud i stormen. Så er det ikke nemt at gribe dig. Klokken går down the mountains. Bro, er det, hvad fanden synes du? Blowing? Jeg ved det ikke. Ja, det ord har jeg... Nå, i stil. Country roads. To the place. Up and long. West Virginia. Mount Mama. Country roads. Det er bare tre bammer for det her. Nå, jeg skulle sige lidt, at vi jo klar til X-Factor eller andet, men yes. Ej, det er... Hvor er det, jeg lige skulle sige? Med boys. Hvor til bunder? Men var der lige en, der brugte sin bandage-ting? Jamen, der skyder. Jamen, der skyder. Ej, jeg nåede ikke. Wait, mate, not cool. Han er bare sådan. Hvad? Var det det værd? Det var det det. Bitch. Var det worth it, mate. Lægger du det her bare? Get sniped. Han er hard slip. Okay, jeg prøvede at pick af sig, og så no scope ham. Det virker ikke. Vi kan se ham af dem, bare. Åh, en timer. Jeg går hen og reboot. Okay, så healer jeg lidt. Jeg er mere ud med det. Hurtigere. Kan vi lige... Kan man spraye på den?
Du. Jeg er stadig ind i næste zone også. Det wait, det er på vandet! Ja. Yeah. What the heck? Det er noget spraymaling. Det er vandfast. Fanden, det er forurening, det er det, jeg drenge. Husk at få bobben. Hey, min high ground der. Nej, nej, jeg har bare B-forms. Men det kan godt være. Du rammer lige. Jeg synes ikke, du har været derovre. Han er hurtigt. Hey, min high ground det her. Det er wait, der er helt hold på mig! Så kommer der fire mænd i en båd! Det jeg vil kalde det, så det er rigtigt. Det falder ned nu. Holder effekten. Jeg ramte det. Det er muligvis en bot, men jeg rammer ikke. Og der. Jeg rammer stadig ikke, Sådan. Sådan, en af os. Ja. Nu, er der ikke nogen, der ser noget. Så er videre. Nej, præcis. Kan vi bare bygge sådan forskellige ramper forskellige steder, så kan vi connecte dem. Så er der forhåbentlig et eller andet, der bliver oppe. Det kan vi godt. Wait, de spiffede en. Hvorfor kan jeg ikke bygge her? Den du lige er i gang med at bygge op. Åh, de har spiffet også min. Det er simpelthen derfor, jeg tænkte, hvorfor jeg ville ud over. Ja. Hvorfra? Jeg kan spørge sådan noget. Hvem gør det? Hvem ødelægger sjov? Kønne Tigeren, sådan. Yes. Sådan. Jeg nader op efter dig. Det skal nok blive spændende der. Den er ramt. Ramt igen. And du 91 fall damage. Okay. Ja. Ui. Ui. Kill for Skybase, hvad ved du, mate? Yeet. Der ligger den medkit lige på den anden side. Jeg tror stadig, jeg har effekten. Nej. Det var en millisekund. Hvor var det tæt på? Ej, det er jo heldigt. Ej, hvor var det tæt på? Er du minus? Jeg løber okay. Mod, ja. Spotted det her? Ja, det gør det. Nej, jeg mistede effekten der. Jeg klød lige ned ad bjerget. Fuck. En shotgun, det kunne meget rart. Han har 1 HP, eller B1, han er meget low. Okay. Så er det. Det er ikke ondt. Hvad farve tag var det der? Den var blå, tror jeg. Næh, hvad farve var den? Den er grøn, når hun er givet. What the heck? Jeg tror aldrig, de sagde. Er det den derude? Ja, men jeg ved ikke, det er ikke en, lamer, det er et eller andet. Noget metal. Det er ikke en lamer, jeg har en sniper. Okay. Køn, der har været ude flere gange, fordi han troede, det var en dame. Ja, præcis. Det er derfor, han ved det. Ja. Ej, det er modstrømmen. Ja, det er godt lige mærket. Ja, der er nogen her mig. Nej, hvor er det en watch? En 8. Spoiler. Pusher de heroppe for? Altså, mate. Ja. What are you doing? Jeg har lige siddet og snakket om, at det her det var et dødt spot. Ja, skal du sidde lige nu igen. Det er sådan nogen, der ikke har fået vinde, så har de bare siddet og snakket om, at nu skal vi altså huske at gøre en i solen, dreng. Så jeg står på en ramme, for jeg er bange for, at de lige for mig. Jeg må ikke hoppe. Oh my god. Hans. Jamen, så er de heller ikke noget liv, de her jo. Oh my god. Det er lidt svært at se ud af stormen. Oh my god! Jeg måtte... Oh, jeg er lige ved at miste effekten der. Okay. Ej. Ja. I vil virkelig gerne fight. Ja. Jeg vil bare lige. Så må jeg miste effekten. Jeg mister effekten nu. Oh my fucking god. Tak. Ja. Så var det godt. Du fucking bitch, man! Fucking bitch! Jeg fik den anden. Ja, jeg mistede effekten. Det var revenge. Åh, kæft unge mand. Sjældent er du så gal. Ja. Jeg bliver stadig sniped efter, eller hvad? Ja, de sidder 2 mand op vest i det hus der. 3 mand måske. Nej, jeg har SP. Nemt. En ramt 100, hende der Willow der. Jeg bliver sniped på nogle andre også. Ja, I må endelig skyde dem. Endelig skyde dem. Der er en knocked her. Der er en død. De er sådan død. Nice. Medkit. Der er flere, der skyder. Ja. Oh my wait, jeg står han connected. What? Nej, fuck man. Jeg skal hellere smide en skar for en ekstra sniper. Fuck mig. Er det med strømmen? Nej. Nej, jeg mistede effekten. Oh my god, det ved jeg ikke hvordan.
står fucking ude i stormen, nogen for at snipe efter dig. Og de her to, der er tre... tilbage igen. Nå, jeg kom tilbage. Det var nettet. Ah. Så det... Lad lige være med hard piece meget, så bare sæt ud af ham, der er bare væk. Det har han. Kønne bliver sniped, hvis du kunne høre det. Nej, det gør ikke det der. Oh my god, stik her. Han hopper bare ind i min boks uden at vide, at han ja. Og jeg har ikke det. Han dør i zonen. Han kom ned. Det var et irriterende game. Ja, det var det. Det var rigtig. Det er svært at slutte på, Kønne. Der må vi give Jesper sådan en chance til. Ja. Vi er også lige noget... sådan der, så er vi ude om 20 minutter. Jeg troede lige, du skulle til at sige den der, til den der retard ting igen. Oh my god. Ej, jeg knækker ikke. Knækker der ikke mere. Nå, okay. Knækket, mand. Ja, det er fandme også. Oh my god. Ham der står lige der. Wait a minute. Wait for it. Jeg kan bare ikke finde den. Bare vent. Jeg venter. Det er der. Lige om lidt. Det er tæt på nu. Ej. Der. Behold. Det var du lige. Jeg tror, du havde en dum emoticon, du ledte efter, så du kunne finde den. Jeg tror, jeg ser en lama helt derude. Er det ikke rigtigt? Prøv at se, hvordan den marker. Kan det ja, jeg ser en lama lige der. Jo, der er en derude. Se. Se to lamaer. Ja, det er bare meget... Okay. Kan vi spotte den tredje? Nå, hvor skal vi bygge fra? Løber en her, fuck. Ikke... Jeg må ikke hoppe, mate, så du skal lige være sød ved mig. Okay. Ej, hvor er det jeres skrænte irriterende. Kop! Ej, for fanden. Jeg har kastet ham nogle nades. Bloom! Sådan. Oh my god. Og du hoppede ikke, sådan. Nope. Okay. Men der er mange mats. Det her, mads, det er det big boy lame Skybase, det vidste det her. Ja. Og snipe. Okay, hvordan går jeg ud af den der mode igen? Skifter våben. Hopper. eller gå bagud, eller et eller andet. 10 spillere tilbage. Dun. Jeg holder. Han har 100. Sådan. Han bliver pushet bagfra en båd. Prøver at skyde sådan noget med båd. Okay, ja, okay. Det... Ej. Hopper du på vej ned? Nej. Er du sikker? Tror jeg. Er det sådan, at du døde, eller nok? Nej, jeg ved den ene, så kan nice. Der være med at blive vores episke skybase, du. Vi skal bare... Jeg er vel lemme der. Okay. Hvor far? Det er ikke det. Nogen er der her i hende. Hvor er hende? Nope. Ja. Han begynder at spamle mig. Okay, han vil gerne build fight. Okay, det kan jeg ikke komme nok. Jeg kommer over ham. Okay, han skaller mig igen. Good man. Han ramte 150. Han har ikke set mig nu. Fældig næstik, oh my god. Nå, han har 50 HP. Ikke at hoppe på vej ned, det tror du gjorde det til. Nu. Ej! Nej. Han har 1 HP, han har 1 HP. Ja. Fæk! Ej, så... Jeg skulle have haft en, hvad hedder det? Hvis det var et lilla pump, så misser han dig med den grønne pump. Hold da kæft, mand. Det var derfor, den gjorde så ondt. Holy shit. Ja, det var lige lidt bedre, faktisk. Yes, det gik der ret i.